Jeg er gammel, og nu har jeg kun tilbage søde minder fra det kære gamle land. Minder fra de glade lys og ungdomsdage, som jeg aldrig i mit liv forglemme kan. Frem for alt af denne verdens største goder har jeg ejet her engang på denne jord. En elskværdig, flittig far og kærlig mor, men nu er de borte, både mor og far. Fra det fjerne hjem til Danmark iler tanken, med de lyse minder om hver sorgløs dag. Jeg har tumlet mig i leg på Skamlingsbanken, Skamlingsbanken, barndomshjemmet langt herfra. Jeg var så færdig deroppe, så det gik som ja. Klaus, du ser lidt presset ud. Jeg er overhovedet ikke presset. Jeg fylder bare med i 2 samtaler på en gang, samtidig med at min egen bliver såret. Det er sgu ikke helt let. Ej, Peter, jeg vil hellere have noget længere rejse. Så jeg er så hårdt. Men det er vildt, som siger. Men man kan, som man vil. Nej! Helvede! Gå nu i gang, da! Ja, kom nu i gang, altså! Vi har næste punkt på programmet om 10 minutter. Ja! Hold da kæft, mand! Pas på! Ja, det var sådan. Claus, han giver højde, er i bussen, hvor vi... Så sagde vi til Uwe, at bare fordi at det er et stort firma, så behøver det ikke at betyde, at de laver gode ting. At det altid er uden problemer med det, som de laver. Så sagde de også. Men han boede jo i byen, og han sagde, at det er fandme lavet ordentligt, de laver her, ikke også? Så sagde jeg også, at vi er nødt til at gå i terapi. Og så siger hun, terapi, det er det værste. Nå, hvorfor? Nej. Så siger jeg, så må vi starte en sag. Ja, men for det kan jeg godt lide. Fordi vi vil et eller andet sted, så er jo meget sådan rummelig. Men så har hun fået en sygehus. Den var ikke med. Jeg kan sige, den var ikke med. Men den nuværende hund. Det vil sige, det er lige blevet styrt, hvordan den der hund, den går i land. Ja, det tror jeg. Det tror jeg, det her år. Så sagde jeg, det handler om, at jeg aldrig nogensinde har været i den her situation før. Jeg er tålmodig. Jeg er meget... Jeg synes bare, det hedder hunden. Hunden hedder Tasha. Tasha, går din vej! Og ja, så er der noget. Og så siger vi bare...